Jeg startede med at være værnepligtig for 25 år siden. Og det er jo en pligt, men man kan melde sig frivilligt. Det er sådan lidt mærkeligt, fordi i virkeligheden så skal alle unge mænd i Danmark, der er 18 år, de skal jo i virkeligheden i militæret. Men så mange er der ikke brug for, så derfor skal man kun bruge en vis andel i militæret. Og hvis man nu gerne vil være soldat, så kan man faktisk melde sig frivilligt til det. Det gjorde jeg. Så jeg startede faktisk i Aalborg i sin tid. Jeg boede op i Nødebo og i Nordsjælland, og så tænkte jeg, nu vil jeg ud og opleve verden. Men mit job i Afghanistan, det bestod faktisk ikke i direkte kamp. Fordi da vi gik ind i Afghanistan, der var det meget direkte kamphandlinger. Men hele ideen med Afghanistan, det er jo, at vi skal overdrage det til deres egen hær. Ja. Altså til den afghanske hær. Sådan at de selv kan stå for sikkerheden i Afghanistan. Ja. Og min opgave, det var at træne nye soldater i den afghanske hær, altså rekrutter. Ja. Folk, der havde meldt sig til den afghanske hær. Dem var jeg så med til, da vi var på sådan et træningscenter, hvor vi var med til at rådgive afghanske instruktører, der så underviste soldaterne. Ja. Så på den måde, så var det ikke... det var ikke direkte kamp, men det var selvfølgelig farligt alligevel, fordi Taliban, de kan jo godt se, at vi er med til at bygge en hær op. En stor hær. 195.000 mand er det faktisk. Og det er de jo ikke interesseret i. Så derfor slår de laver angreb på sådan nogle træningscenter, jeg var på 2 måder. Enten udefra, sådan almindeligt soldaterangreb, som I kender, eller også indefra, hvor en af de soldater, der er på træningscenter, altså en afghansk soldat, der tager Taliban måske hans familie til fange, og ringer til ham og siger, prøv at høre, hvis ikke du skyder nogen af de her vestlige soldater nu, i dag, så skyder vi din familie. Og ja, hvad vil I gøre, ikke, hvis ens familie er truet? Så han skyder selvfølgelig nogle vestlige soldater. Og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig farligt for os, der er på den træningscenter. Så på den måde kan man ikke bare gå og sådan træne de her soldater og synes, det er fint, og der er ikke nogen fare, fordi det er der. Så det var, man kan sige, psykisk hårdt, hvis skete der ikke det store på det træningscenter. Jeg var selv ude for, at der var en afghansk soldat, der sprang ud foran mit køretøj en mørk aften, og tog ladegreb på sit våben og sigtede på mig. Og så ved jeg, man ved jo ikke, om han skyder eller ikke skyder, eller om han er en talibaner, der er i den afghanske hær, eller hvad nu er. Så det bliver man sådan, det kan godt blive sådan lidt rystet over, ikke? Men jeg greb ud efter min pistol, og så pegede jeg på ham, og tog min pistol op, ikke? Så tog han sit gevær ned, og så var det ligesom løst der. Men det var jo ingen, der havde sagt, at det lige skulle være den løsning, der blev fundet på problemet. Så på den måde, så var det selvfølgelig hårdt at være i krig, men jeg følte ikke rigtigt, at jeg var i krig på den måde, at jeg jo var ude at skyde Taliban-soldater hver dag. Mit job herhjemme, altså her, hvor jeg sidder nu, det er jo blandt andet at tage mig af soldater, der er såret, der er blevet såret i Afghanistan, som har været i kampe med Taliban. Eller faren og moren til en soldat, der er død i Afghanistan, eller hans kæreste, eller kone, eller hvad det kan være. Og inden jeg tog til Afghanistan, der har jeg beskæftiget mig med det i 5-6 år eller sådan noget. Og der kunne jeg nogle gange godt tvivle lidt på, om det hjalp noget, at vi var i Afghanistan. Altså hjælper det noget? Det er jo det spørgsmål, man altid kan stille sig selv. Ja. Og det var jeg ikke helt sikker på, at det faktisk hjalp noget i Afghanistan. Så er det selvfølgelig svært at tage ud til nogle forældre og sige, at jeres søn er blevet slået ihjel i Afghanistan. Fordi hvis det er lige meget, at han er blevet, altså hvis der ikke er noget at kæmpe for, eller hvis vi taber kampen, hvis man kan sige det sådan, så er det svært at skulle være med til det. Eller også kan det også være svært at skulle være med til at sende soldater fra Livgarden til Afghanistan. Men så nu har jeg været dernede, jeg kom hjem her i februar, der havde jeg været der i 7 måneder. Og der kunne jeg faktisk se, at ja, det hjælper noget. Det er værd, at vi er der. Det hjælper noget med, at der hvor jeg var, at vi trænede den afghanske her, og de ville faktisk rigtig gerne lære, hvordan man er soldat, og hvad der er smart at gøre. Så de skal nok blive gode til at kunne garantere sikkerheden for den afghanske befolkning.
Så det er den ene del af det. Den anden del af det, det er, at jeg har jo set der, hvor jeg har været i Afghanistan 3 gange før, på sådan nogle besøg af 14 dages varighed. Og specielt der, men også da jeg var dernede nu her, har jeg set, hvordan, det kan man jo se en udvikling, når man er der sådan ved mellemår, hvordan steder, hvor der før var ingenting, eller hvor folk holdt sig inden døre, fordi de var bange for at gå ud, der er pludselig meget mere liv. Børn, der leger på gaden for eksempel. Det er jo typisk tegn. Hvis der ikke er nogen børn, der leger, der er jo børn, men hvis de ikke er ude for at lege, så er der jo nok en grund til det. Enten at de ikke må for deres forældre, fordi det er for farligt, eller fordi børnene selv synes, at det er for farligt at være ude. Og når pludselig er børn, der begynder at lege på gaden, og kvinder, der begynder at gå på markedet og handle, så er det jo fordi situationen lige i det område er blevet meget bedre. Og det har jeg jo set rigtig meget af, hvor det er blevet meget bedre. Ikke? Så jeg synes, det er det værd. Det synes jeg. Ja. Det er selvfølgelig aldrig det værd for den enkelte familie, der mister en søn, eller hvad det nu kan være. Det kan man jo ikke gøre op, det er jo et menneskeliv. Men selv de familier, jeg har haft med at gøre, som har mistet en søn, eller en far, eller hvad det kan være, de synes et eller andet sted, at det er det værd. Sådan, når man kigger på det overordnet set. Så det er det. Men det er jo noget mærkeligt noget at være soldat, så i øvrigt. Fordi det er jo ikke mig, der bestemmer, om vi skal det ene eller andet sted hen. Men jeg er ansat her, så hvis politikerne, dem der bestemmer, regeringen og politikerne, de synes, at vi skal et eller andet sted hen, så når man er ansat her, så kan man jo kun sige, javel, at det gør jeg. Så på den måde, så kan man selvfølgelig have sine egne tanker og mening, men hvis man er ansat her, skal man være klar til at også tage et sted hen, hvor man måske ikke er enig i, at man skal være. Og hvis ikke man kan det, så kan man ikke være soldat. Og det er især, da vi både var i Irak og i Afghanistan, der hvis man kigger rent på, hvad vi havde af soldater, som vi kunne sende afsted, i forhold til hvor mange steder vi var hen, og hvor mange soldater vi havde udsendt, så nok lige i overkant. Fordi det betød, at vores soldater skulle ud måske en gang om året. Så de var hjemme i et år, og så var de udsendt i et halvt år, og så videre. Ja. Og der er lavet undersøgelser, der viser, at man skal helst være hjemme i 2,5 år, før man bliver udsendt igen. Fordi når man er i et krigsområde, også der hvor jeg var, så normalt når man er herhjemme, ligesom vi er nu, så hvis man ser et eller andet, får et eller andet synsindtryk, så tænker man over det, og så handler man i forhold til det. Forstår jeg, hvad jeg mener? Ja. Man har sådan en hjerne, altså det har vi jo lært, også i skolen, at man skal lige tænke, før man handler eller siger noget. Det fjerner man lidt, når man er soldat i et krigsområde, den der tænkefase. Der ser man noget, og så reagerer man. Fordi hvis man først skal til at tænke over det, så dør man af det. Altså hvis der er en, ligesom jeg, ham der pegede, den der afghansoldat, der sprang ud på vejen, tog ladegreb på sit våben og pegede på mig, der tænkte jeg jo ikke over, at jeg pegede på mig og gjorde sådan her med min pistol. Det gjorde jeg bare. Ja. Og så bagefter, så tænker man så over, hvad var det? Men ja, det var de der 2,5 år, skal gå. Ja. Så derfor skal man